En rapport fra EF-parlamentets miljøudvalg har betegnet den færøske grindefangst som tankeløse massakre. Men det færøske lagting har lige vedtaget en ny dyreværnslov, som skal stoppe planløse og tilfældige drab på den lille nordatlantiske hval. Og det er efter pres både fra udlandet og fra lokale dyreværnsfolk. Grindedrab på Færøerne er en blodig affære, og i reglen afføder filmer og tv-reportager om denne måde at skaffe kød på voldsomme reaktioner hos dyrevenner uden for Færøerne. Men også i færøske dyreværnskredse har der været et stigende krav om at humanisere grindefangsten. Et synspunkt, som et flertal i det færøske lagting har tilsluttet sig, og derfor har man netop vedtaget en ny dyreværnslov, der betyder, at fremtidige grindedrab gør så hurtige og smertefrie som muligt. Kun de færreste på Færøerne forestiller sig, at man afskaffer grindefangsten. Blot mener man, at den skal ændres, så disse scener fra et grindedrab i maj i fjor ved Thorshavn ikke gentager sig. Over 300 hvaler måtte dengang lade livet. Altså den nye lov, når den er bekendtgjort, så er det forbudt at stikke, at harponere og at hugge grindehvaler og alle små hvaler. Med mindre sysselmannen eller grindeformanden giver ordre til det. Og det gør han kun sjældent? Det vil han overveje. Han vil tilstræbe at drive hvalerne på land, hvormed man får lejlighed til at foretage en hurtig og smertefri aflivning. Så hurtigt og smertefilt som det kan gøres, når man skærer halsen over på en hval. Det er sekunder, 20-30 sekunder, til det er overstået. Men hvad fik de færøske lovgivere til at ændre på århundrede gamle fangsttraditioner? Måske kunne man kalde det dårlig samvittighed. Det var i hvert fald strengt for mig at se på et grindedrab før. Og jeg ved, at der er mange mennesker på færøen, der heller ikke kan lide at se på det. Men med den nye lov, der har du bedre samvittighed? Ja. Der har vi i hvert fald undgået, at de lange spyde bliver brugt i flæng. Man har tilladt kroge og de vasse knive, og det er en meget human aflivningsmetode. Vi har været velsignet med et hav af protester fra Australien og alle steder, siden et grindedrab her i maj måned 84, som nok ikke gik helt efter bogen og var der. Blev taget nogle ganske bloddryppende billeder, som blev sendt verden rundt. Det er navnlig Australien, der har reageret. Så har man fået spredte protester fra England, Belgien, Schweiz, Frankrig, Tyskland. I hver eneste færøsk husholdning spises der hvalkød mindst én gang om ugen, mange steder både to og tre gange. Det er en del af vores livsstil, at vi spiser hvalkød og spæk. Det har været nødvendigt adskillige gange alene for at kunne opretholde livet her på Færøerne. Så drastisk er det selvfølgelig ikke i dag. Man kunne nok undvære disse fødevarer, men derved vil man altså også skære en betydelig del af det, som gør os til færinger væk. Jeg ved ikke, om jeg skal sammenligne. Hvis danskerne ikke fik deres flæskesteg og sovs og brune kartofler, eller hvide kartofler og brun sovs, så vil der vel også mangle noget altså, i det, som hører med til at være danskere.